velkommen til den her video. I dag der har jeg sat mig godt til rette her i min spisestue, fordi at jeg tænker, at jeg gerne vil filme en Q&A. På Instagram der bad jeg jer stille nogle spørgsmål til mig, og det har I gjort. Dem vil jeg svare på i dag. Det kommer egentlig bare til at blive sådan en hyggevideo, hvor jeg sidder og svarer på jeres spørgsmål, så du kan eventuelt rydde op på dit værelse, eller lave mad, eller sådan et eller andet, imens du ser den her video, for der kommer ikke til at ske så meget visuelt i den her video. Jeg har faktisk overhovedet ikke kigget på de spørgsmål, I har stillet mig endnu, men I har haft nogle timer til at gøre det nu, så jeg tænker, at der er poppet nogen ind. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal til at komme i gang. Vi kan starte ud med spørgsmålet, hvordan har du det? Lige nu, der har jeg det virkelig godt. Jeg er mega glad, og der er en masse ting, jeg ser frem til, som kommer til at ske. Jeg går i hvert fald og er meget lykkelig, også fordi, at sådan, det er sommer, og sådan, ja. Jeg synes bare overordnet, det går virkelig, virkelig godt, og ja, det er jeg bare sindssygt glad for. Så er der en, der spørger, hvor har du din stil fra. Jeg ved ikke, om der er sådan et bestemt sted, jeg har min stil fra, men den har da godt nok sådan lidt ændret sig igennem årene. Jeg føler, at jeg bliver meget inspireret af... Ja, hvad bliver jeg inspireret af? Meget sådan mennesker på gaden, føler jeg. Jeg ved egentlig ikke helt, hvor jeg har min stil fra. Det er jo bare sådan, hvad jeg synes personligt er fedt. Jeg kan godt lide, når tingene hænger lidt sammen. Og så kan jeg rigtig godt lide den lidt drengede stil, hvis man kan sige det. Jeg elsker det lidt oversized look, som I nok har lagt mærke til. Og nu sidder jeg bare med en eller anden stram top. Men jeg sidder så lige i joggingtøjet i dag, så ja. Jeg kan i hvert fald rigtig godt lide det der lidt oversized look, men så kan jeg samtidig godt lide, når jeg for eksempel skal i byen og gøre rigtig meget ud af mig selv og få sådan min feminine side rigtig meget frem. Så ja, jeg ved ikke helt, hvor jeg har min stil fra, men den har i hvert fald ændret sig gennem årene, og nogle gange, når jeg kigger tilbage på bare sådan første G, så tænker jeg, hvad fanden var det, jeg gik i? Men det synes jeg jo var pænt dengang, så. Men jeg tror, min stil ændrer sig hele tiden. Så er der en, der spørger, hvad er den bedste forandring, der er sket i dit liv? Det ved jeg faktisk ikke, fordi en forandring, det lyder måske lidt negativt, men det behøver det jo som sagt ikke at være, og det tror jeg heller ikke, det er i det her spørgsmål, fordi at det er den bedste forandring, der er sket i mit liv. Jeg ved det ikke, men noget, som jeg 100% ved, det er, at livet det ændrer sig. Jeg sad og snakkede med Katrine om det i går, hun var hjemme hos mig, og så sad vi sådan og snakkede om, hvor vildt det var, at livet kan ændre sig så meget, bare på et år for eksempel. Altså det er helt vildt, hvor meget der er sket på et år i mit liv lige nu. Den bedste ting, der sådan er sket, som virkelig ændrede meget, det var faktisk, da jeg flyttede hjemmefra. Ikke fordi, at jeg ikke havde det godt derhjemme, det havde jeg. Det var mega hyggeligt, og jeg boede jo, eller jeg er skilsmissebarn, så jeg boede skiftevis hos min mor og min far. Men jeg kunne godt mærke, nu hvor jeg er fyldt 18, jeg flyttede ud, da jeg var 18, næsten 19. Og der kunne jeg bare godt mærke, at jeg følte mig lidt for voksen til at pakke en kuffert og ligesom smutte hjem til den anden og sådan noget der. Jeg flyttede ud 1. november 2020, da jeg var 18 år, som sagt. Og det tror jeg måske er den bedste forandring, der er sket i mit liv, fordi at det åbnede så mange nye døre, altså sådan karrieremæssigt, men også bare generelt sådan personmæssigt. Altså sådan, jeg kunne ikke forestille mig selv at bo hjemme nu. Men ja, det er nok den bedste forandring, jeg føler, der sådan er sket i mit liv. Så er der en, der spørger, hvordan jeg kom ind på boligmarkedet i København. Og så skriver hun så også, at hun synes, at det er mega svært at finde rundt i, som udefra komme. Jeg ved ikke, man er vel ikke inde på boligmarkedet, hvis man lejer. Lige nu, der lejer jeg nemlig. Ja, så jeg ved ikke, jeg er ikke rigtig inde på boligmarkedet. Men der er rigtig mange, der spørger, hvor jeg har fundet min lejlighed. For eksempel, jeg boede jo på Købmagergade, en vildt fed lejlighed på Strøget, inden jeg flyttede til den her lejlighed på Vesterbro. Og det var faktisk via boligportalen, at jeg fandt dem begge. Og så tror jeg bare, at jeg har været ekstremt heldig, fordi det er mig, der sådan er blevet valgt. Men jeg tror også, det er rigtig eftertragtet, at det er en enlig ung pige, som vil leje en bolig, og det ikke er sådan et helt kollektiv, der vil komme og leje en bolig. Så ja. Men der er også rigtig mange, der sådan spørger ind til det der med, hvorfor leger du? Og, altså, nogle gange, jeg får så irriterende spørgsmål, nogle gange folk snager rigtig meget af mig, sådan, hvorfor leger du? Og, penge ud af vinduet. Og det kan man godt sige, det er, men det er det ikke for mig lige nu, hvor jeg er i livet. Jeg er mega glad for, at jeg kan leje de lejligheder, som jeg kan. Men det er også noget, jeg har arbejdet rigtig meget for. Og som sagt, så har jeg også bare altså fået at vide sådan af min far og sådan noget der. Og jeg lytter jo selvfølgelig på, hvad min far siger. At når man først flytter hjemmefra som ung og sådan noget der, så starter man med at leje. Og så når man ligesom har fået en kæreste eller et eller andet, og det har jeg jo, så køber man. Det er meget forskelligt, hvordan folk gør, ved jeg, med hensyn til sådan noget, når de skal flytte hjemmefra og sådan noget. Nogle er jo så heldige, at deres forældre kan købe en lejlighed til dem. Og andre, de må jo leje. Altså, der er jo ikke, man kan jo ikke gå ud som studerende og købe en lejlighed. Man kan ikke, det kan man jo ikke. Og så må man jo starte med at leje. Sådan er det. Men jeg vil da også super gerne købe noget en dag. Det er bare ikke lige der, jeg er lige nu. Altså lige nu. Jeg vil også rigtig gerne købe noget sammen med min kæreste. Der har vi også snakket rigtig meget om. Så er man ligesom også to til det. Det her spørgsmål, det tog lidt en drejning. Lad os
tage næste spørgsmål. Så er der en, der spørger, hvad er du allermest stolt af? Det er faktisk et virkelig fedt spørgsmål. Det synes jeg, vi alle sammen skal svare på derude. Hvad er man egentlig mest stolt af? Jeg tror, det som jeg er allermest stolt af, det er, hvad jeg har formået rent karrieremæssigt. Altså, jeg tror, jeg ville få et hjertestop, hvis jeg fandt ud af, at jeg altså sad lige her og lavede det her, som jeg laver lige nu, da jeg var lille. Jeg tror bare, jeg er ekstremt stolt af, at jeg virkelig bare er blevet ved og blevet ved med at lave det, som jeg elskede og elsker. Og det er jo at lave YouTube. Jeg elsker at lave YouTube. Det var elsker det. Jeg startede, da jeg var 11 år, og jeg uploadede min allerførste YouTube-video den 29. juli 2013. Og ja, jeg har noget med datoer. Jeg husker alt for meget datoer. Jeg ved ikke, hvad der er. Det er en brist, tror jeg. Jamen, jeg ved det faktisk ikke. Det er sygt. Jeg kan alle datoer. Så her til juli er det jo faktisk 10 år siden, jeg startede på YouTube, og det er så vildt at tænke på. Jeg gad faktisk også godt lave noget sådan sindssygt, fordi jeg var på YouTube i 10 år, men jeg ved ikke lige helt, hvad det skal være. Det er også så irriterende, fordi jeg har slettet alle mine gamle videoer, dem jeg lavede fra sådan 2013, da jeg startede, som sagt, til sådan 2015-16. Jeg tror, det var, fordi jeg fik et mindre flip i 2016, hvor at jeg bare slettede sindssygt meget. Og jeg skulle ikke have slettet det. Hvis jeg ikke ville have det op, skulle jeg jo bare have gjort dem private. Men det tænkte jeg jo bare ikke på dengang. Så der er måske sådan noget 300-400 videoer, som jeg aldrig kan se, fordi at jeg slittede dem permanent dengang. Det er så nederen. Men jeg er virkelig stolt af, at jeg i en tidlig alder investerede så meget tid i et projekt, som jeg overhovedet ikke anede, hvordan ville ende ud. Men nu her, 10 år senere, er det det, jeg lever af. Jeg har en virksomhed, der omsætter rigtig godt. Den går opad, og det er, jeg er jo kun 21 år. Det er jo for vildt. Og sådan, jeg har bare været enig om det fuldstændig. Altså, jeg er min egen chef, vidderligt. Jeg bestemmer alt selv. Noget, der er også sådan lidt sjovt, det er, at jeg har faktisk aldrig haft et rigtigt arbejde. Så sådan noget, det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved ikke engang, hvordan det ville være at sådan have. Jeg ved ikke engang, hvordan sådan noget fungerer, faktisk. Men det er man jo så privilegeret at kunne sige nu. Men det er også, fordi jeg har kæmpet rigtig meget. Overvej, hvor meget tid jeg har investeret, hvor jeg sådan har arbejdet gratis i så mange år. Og så lige pludselig sparker det bare røv. Eller hvad man siger. Så lige pludselig så tager det fat, og så er man succesfuld inden for det felt, man har arbejdet så meget for. Øvelse gør mester, og man skal bare holde ud, og hvis det er noget, du virkelig gerne vil, så skal du bare gøre det. Jeg håber også, når jeg sidder og siger sådan nogle her ting, at det motiverer og inspirerer mange af jer derude. Fordi at hvis der kommer en eller anden, der siger, at jeg er bare realist, og det kan aldrig komme til at ske. Altså jo, alt det du vil, kan komme til at ske, men skal bare vide det nok. Det er også derfor, at jeg har tatoveret fuck realisme her. Jeg kan bare lige tanke om noget. Mine lillebrødre, de er jo sådan, de må ikke bande og sådan noget. Især nu, hvor de bor i USA, så sådan noget med at sige fuck og sådan noget, det må man virkelig ikke. Så jeg kan bare huske, de fik øje på, at jeg havde fået tatoveret fuck, og de var sådan der, Ulise, du har fået tatoveret fuck. Ej, det var så sjovt. Jeg glæder mig til at se dem igen. Jeg har synes ikke set dem siden 26. december, så jeg har ikke set dem i et halvt år. Det er lidt vildt, men de kommer til Danmark lige her om lidt, når min bror bliver student. Og der skal nok komme nogle vlogs. Der er så mange, der spørger ind til min kæreste. Så jeg tænker, at jeg i den her video vil svare lidt på spørgsmål omkring ham. Det er egentlig noget, som jeg prøver at holde så privat som muligt. Men man kan heller ikke sådan lade være, fordi man elsker ham så meget, og man er sådan så glad for ham. Så det er lidt svært at lade være. Forstår vi? Jeg har lidt svært ved det nogle gange. Jeg vil bare sådan dele alt, fordi jeg er så glad for ham, og han er så sød. Så jeg tænker i hvert fald lige, at jeg vil fortælle, hvordan jeg mødte min kæreste. Og I får lige den fulde historie, fordi why not? Why not? Så vi skal faktisk spole tiden tilbage til den 5. maj 2022. Det var sidste år. 5. maj 2022 er en helt normal dag, og jeg vloggede faktisk den dag. Så det er så sjovt. Jeg har en vlog fra dagen, hvor jeg møder ham aller første gang. Og man kan faktisk også lidt nænde ham i vloggen. Men lad mig lige forklare det her. På det her tidspunkt, der anede jeg slet ikke, at han eksisterede. Men det var 5. maj, og mine veninder og jeg, vi skulle i byen. Jeg tror, det var Sille og Angel og Katrina, som allerede var kommet op hos mig. Vi skulle holde pre hjemme hos mig. Og det var så også meningen, at Sarah skulle komme. Men hun havde lige en date med sin egen kæreste først, så hun var lige lidt forsinket. Jeg kan så huske, at Sarah, hun ringer til mig, og hun spørger så om hendes kæreste. Og to af hans kammerater må komme. Og en af de her kammerater, det er så, hvad der er min kæreste i dag. Så jeg siger bare sådan, ja selvfølgelig, bare tag dem med. Og der kommer så tre boys op. Da de kom hjem til mig, så siger jeg selvfølgelig hej til dem. Og min kæreste, han hedder Skjold. Og jeg husker, jeg var sådan, hedder du Skjold? Altså, er det dit fornavn? Og han var sådan, ja. Yeah. Der er også rigtig mange, der tror, det er bare noget, jeg kalder ham, men det er faktisk hans navn. Men det kan jeg huske, jeg sagde. Og så faktisk hans ven, der også var med, det er Markus, som også har været med i mine vlogs, fordi han har været med min kæreste i Australien. Så ham kender I måske også lidt. Eller ved,
Det er i hvert fald ham. Det var de to, der kom. Og så selvfølgelig min venindes kæreste, Silas, som også var der. Og det er fordi min venindes kæreste og min kæreste, de gik i klasse sammen. Så det var derfor, de kendte hinanden. Nå, men vi endte med at være alle sammen hos mig, og den her aften, der snakkede jeg faktisk overhovedet ikke så meget med ham. Men jeg synes, han var meget sød. Jeg synes, han så godt ud og sådan noget der. Men jeg var lidt genert. Så det ender med, at vi tager i byen, og det er så sjovt, for jeg har jo en vlog derfra. Så vi tager i byen, vi tager på KB3, jeg kan ikke huske, hvad det hed dengang. Den klub skifter hele tiden navnfylder. Så det var egentlig det. Så kan jeg huske, at han tog tidligt hjem, fordi han skulle arbejde næste dag. Så vi fik ikke rigtig snakket så meget den aften. Men så gik der 3 uger, cirka den 28. maj 2022. Ja, igen, jeg har noget med datoer, jeg kan huske det hele. Sara, min veninde, skriver til os piger, om vi har lyst til at tage med hen til noget hygge, druk, fest, et eller andet. Ikke fest, bare sådan noget hygget sommer kom sammen noget i en have. Og hendes kæreste gik jo i klasse med min kæreste og nogle andre drenge. Så de holdt noget et eller andet. Det var oppe i et hus, hvor der var sådan en vildmarksbad og sådan en sauna faktisk. Det var sådan et vildt lækkert hus. Så vi piger, vi blev inviteret med derop, og vi endte med at tage derhen. Og jeg husker, Sara var sådan til mig, skjold af dig. Så jeg var sådan, spændende. Så vi ankom der, og det hele var lidt spændende, og jeg kan huske, at min kæreste, han tilbød mig en Dark and Stormy, som han selv kunne lave, så det sagde jeg selvfølgelig ja til. Da vi så alle sammen sad sammen, så sad vi også ved siden af hinanden, og så vores første samtale, det var, at han fortalte mig, at han faktisk skulle til Australien og arbejde som tømrer. Alle drengene der, de var nemlig ved at uddanne sig som tømrer, hvilket vil sige, at de blev studenter også undervejs, så de skulle lige til at blive studenter og få hue på, og så senere i september, der blev de fagudlært tømrer. Ja, I får the extended version her, kan jeg godt fornemme. Nå, men vi var til det der hyggearrangement, og det var mega hyggeligt, og ja, der fik jeg så snakket med, hvad der nu er min kæreste. Det er så nuttet og sådan lidt mindfuck at tænke tilbage på. Næste dag skrev han til mig og spurgte, om jeg ville komme godt hjem, fordi jeg endte med faktisk at se hjem med en taxa mega sent om natten. Fordi, ja, jeg skulle hjem og sove. Og det skrev jeg så ja til, og der inviterede han mig så på et date, kan man godt sige. Eller det var ikke sådan en date dengang. Det var mere sådan, vil du med ud at spise sammen med Sara, Silas og mig? Og det sagde jeg så ja til, så 1. juni, der havde han booket bord på restaurant Delphin her på Vesterbro. Og jeg kan huske, at jeg var mega nervøs. Altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg var så nervøs. Jeg tror, det var, fordi jeg synes, han var meget sød. Og jeg var den sidste, der kom. Jeg var lige 5 minutter forsinket, så ja, vi sad bare på Delphin og hyggede alle os fire. Det var sådan lidt en double date. Men jeg kan huske, dengang var jeg sådan, ej, det er ikke en double date, men det var det jo lidt. Og så ved jeg ikke, så gik dagene bare, vi fik flere og flere aftaler, vi fik også sådan, vi aftalte at drikke kaffe sammen alene, og der var jeg så også så nervøs. Jeg kunne slet ikke drikke min iskaffe, som han havde bestilt til mig. Det drillede han mig lidt efterfølgende med, at jeg aldrig fik drukket den der kaffe, han stod bare der. Så var vi ude at sejle, og sådan, vi lavede en masse ting hen over sommeren, og vi blev mere og mere sådan seriøse. Det var en virkelig god sommer sidste sommer, altså det var, når jeg tænkte tilbage, jeg blev så glad, fordi jeg var sådan, det var da jeg mødte ham, og vi havde en virkelig god sommer. Vi var sammen hele sommeren. Det endte jo faktisk også med, at jeg tog ham med til Grækenland, fordi at jeg havde ret mange rejser den sommer. Lige i hans studenteruge, da han blev student, der skulle jeg nemlig til Spanien med min mor og sådan min mors kæreste og min papbror. Det var første gang, jeg skulle være væk fra ham, og det var stadig meget tidligt. Altså, vi havde ikke engang kendt hinanden i en måned der. Men jeg kan huske, jeg savnede ham så meget, især fordi det var lige midt i hans studenteruge, og jeg gad jo godt sådan have været med til det, og sådan, ja. Jeg savnede ham bare virkelig meget, jeg ved ikke. Altså, jeg sagde det til min mor, som der egentlig savner hjemme i Danmark. Og hun var sådan, nej, hvad er det? Så kom jeg hjem derfra, og så var det bare, altså jeg kan bare huske, hvor meget jeg havde savnet ham, så jeg vidste sådan, okay, det her, det er faktisk, det er legit, sådan, det er ægte, det her, jeg savner ham så meget. Så lidt senere, 1. juli, der skulle jeg til USA i en uge, og der savnede jeg ham også bare så meget, og alt det her var selvfølgelig også gengæld. Og så endte det bare med, at jeg også skulle til Grækenland og Frankrig, men jeg sagde til ham, prøv her, jeg køber flybilletter, du skal med til Grækenland, sådan, jeg kan ikke, nu skal du med, jeg kan ikke rejse igen. Tredje gang i den her sommerferie, uden du er med. Så der har jeg faktisk også en Naxos vlog derfra, hvor man godt kan spotte ham. Han er i hvert fald med på turen. Og jeg skrev til min far og min papmor, at sådan, nej, der kommer lige en fyr med. Og de var sådan, nå, spændende, hvem er det? Og de var sådan, er I kærester? Og jeg var sådan, nej, ikke endnu. For det var det der stadie, hvor man stadig sådan var i gang med at lære hinanden at kende. Altså, man var eksklusiv, men man havde ikke sådan fået den der titel på. Så rejste jeg hjem fra Grækenland, og jeg rejste videre til Frankrig, hvor at jeg var sammen med Silja og Angelica i nogle dage, og så tog jeg hjem til Danmark. Og så herfra, der gik det bare ret stærkt. Vi hyggede os mere og mere, det blev mere og mere seriøst, det var virkelig fedt, og sådan, han mødte jo hele min familie, jeg mødte hans familie. Og så i sådan september, ja, jeg tror vi nåede frem til, at vi blev enige om, okay, jamen vi er kærester. Det var den 14. september. Og så 1. oktober, der flyttede jeg ind i den her lejlighed, og der hjalp han mig også med. Man kan se, at han er sådan med i mine videoer fra dengang. Og så tog vi sådan en Amsterdam-tur i oktober også, det var mega hyggeligt. Og så desværre 14. november, der skulle han rejse. Og det var jo noget, vi altid havde vidst, men
Vi klarer det sgu. Måned så lang tid siden, han har seriøst været væk i, hvor lang tid har han været væk? November, december, januar, februar, marts, april, maj, juni. 7 måneder. Shit. Så det var, hvordan jeg mødte min kæreste. I fik lige hele historien her. Men jeg føler også, at I alle sammen er mine venner. Så ja. Og jeg ved ikke, jeg synes, det er så hyggeligt også at høre sådan om andre, hvordan de mødte hinanden. Så ja, min kæreste og jeg, vi mødte hinanden igennem fælles venner, kan man godt sige. Eller min bedste venindes kærestes skolekammerat. Så er der også en, der spørger, hvad jeg har af planer for sommeren. Og det er også sådan, har meget med min kæreste at gøre, kan man sige. De planer, jeg har for sommeren, er nemlig lige pludselig blevet ret vilde, faktisk. Her for nogle måneder siden, der købte min far flybilletter til mig og min papbror, sådan så vi kan komme hen og besøge min far og papmor og 2 små brødre i USA, som sagt. Måske ved I det, men de bor derhen lige nu nemlig i nogle år. Og det er, fordi min far arbejder, og han har startet en afdeling med i den virksomhed, han er ansat i, henne i USA. Det er faktisk ret sejt, men det har han startet. Så her i start juli, der rejser jeg faktisk til USA, og så skal være der i 2 uger. Men. Jeg har også købt flybilletter til min kæreste, så han kommer også. Han lander sådan dagen efter mig, og så skal jeg se ham igen. Og det bliver så vildt, fordi så har vi ikke set hinanden i sådan 2,5 måneder, og det er sådan det længste, vi har skulle være væk fra hinanden, mens vi har været lang distance. Jeg glæder mig så meget til at se ham, oh my god. Men ja, han skal så med til USA. Min kæreste er faktisk ikke længere i Australien. Han tog nemlig her i slutningen af maj til Indonesien, så lige nu befinder han sig faktisk på Bali. Så han rejser fra Bali til USA meget lang rejse. Wow. Men det vil han gøre for min skyld. Hey. Det er lige så lang rejse fra Danmark til Australien, og det er en lang rejse. Det kan jeg skrive under på. Det har jeg gjort 4 gange nu. Men han kommer også til USA, så vi skal være sammen med hele min familie, og faktisk så kommer mine kusiner og min tante og onkel også med til USA. Det bliver så hyggeligt, så vi skal være sådan en helt big family i USA, og vi det er hen over 4th of July, og sådan, det bliver mega fedt. Så der skal vi være i 2 uger. Bagefter, så rejser min kæreste og jeg sammen tilbage til Bali, og så skal jeg faktisk være på Bali, og så tager vi lige sådan en lille Asian get around. Så vi starter på Bali, og så flyver vi til Vietnam, så flyver vi til Singapore, og så flyver vi faktisk sammen hjem til Danmark. Det bliver så vildt, det er helt vildt. Jeg har fået lov til at sige det her, skal lige siges. Og vi facetimede i dag, hvor han faktisk sagde til mig, at jeg kommer til at flyve hele jorden rundt, og det er jo faktisk rigtigt. Fordi jeg flyver fra Danmark til USA, til hjem til Danmark. Det vitter lidt hele vejen rundt om jordkloden. Og så kommer vi hjem til, at der stadig er noget dansk sommer. Så det bliver mega fedt. Ej, jeg glæder så meget, du sagde, hvor glad jeg er. Jeg er så glad. Jeg er så glad. Da han rejste, så var det også på ubestemt tid. Han sagde sådan 1 til 2 år. Så jeg vidste ikke noget. Jeg vidste ikke, hvor lang tid han ville være væk, og hvor lang tid vi skulle være et langdistance forhold. I'm so happy about it. Så det er mine sommerferieplaner. Der er en, der spørger, om mig og min kæreste har samme alder. Og næsten. Altså, jeg er fra 2002, og han er fra 2001. Så han er 22 år, og jeg er 21 år. Der er lige sådan 2 måneder, hvor at han så er 23, mens jeg stadig er 21. Der er også rigtig mange, der spørger, om min kæreste og jeg, vi skal flytte sammen, når han så kommer hjem. Generelt sådan, hvad vores fremtidsplaner er sammen. Og jeg vil bare sige, jeg føler virkelig ikke, at man er i tvivl, når man har mødt sin person. Man bare skal tingene sammen med. Vi er rigtig glade for hinanden, og vi flytter sammen, når han kommer hjem også. Vi flytter ind i den her lejlighed, og så skal vi bo her. Men det er også fremtidsplanen, at vi gerne vil købe en lejlighed sammen. Så det bliver også mega fedt. Men jeg er sikker på, at vi også får en mega fed tid i den her fede lejlighed sammen. I forstår slet ikke, hvor meget jeg glæder mig. Det bliver også helt underligt at skulle bo sammen med en kæreste. Jeg har jo aldrig boet sammen med en kæreste eller noget. Så sådan, det er mega. Det bliver sjovt. Det bliver sådan lidt vildt. Det er også lidt vildt, fordi jeg har allerede en veninde, der bor sammen med sin kæreste nu. Og sådan, folk har sådan fået deres kærester. Og sådan. Man bliver bare ældre. Det er sådan, jeg føler, jeg var 14 år i går, agtigt, hvor man gik i 8. klasse og boede alle boede hjemme. Og du ved. Jeg synes bare, det er vildt at tænke på, at man er blevet så stor, og at livet bare går så godt. Altså, jeg er mega glad. Wow. Det er fordi, jeg lige snakker om min kæreste, og ham elsker jeg. Der er så mange, der spørger til min kæreste. Wow. Måske det her bliver lidt en Q&A om ham. Der er også generelt rigtig mange, der bare skriver søde ting. Altså sådan, at jeg er mega smuk, eller jeg har en flot lejlighed, eller jeg laver gode videoer. Så det vil jeg selvfølgelig også bare sige tusind tak for. Altså, det betyder alt for mig. I er så søde. Jeg elsker jer. Der er en, der spørger, hvilken karakter jeg fik i min studenterhue. Jeg blev nemlig student den 21. juni 2021, uden at det er 2 år siden. Allerede. Men jeg fik 7 i min studenterhue, og det sidste fag, jeg var oppe i, det var afsætning. For jer, der ikke har gået på HHX, så er afsætning marketing. Jeg ved ikke, hvorfor det hedder afsætning.
Det er egentlig underligt. Det burde have marketing. Og en fun fact, det er, at Katrina, hun skulle faktisk op dagen efter mig. Så hun ringede lige til mig og spurgte, hvordan det var gået. Og jeg havde lige forklaret, hvordan det var gået. Og hun spurgte, hvad jeg havde trukket. Og så sagde jeg, at jeg trak det her, det var lidt underligt at forklare, hvad jeg havde gjort. Hvad er chancen for, at hun dagen efter trækker præcis det samme som mig? Og så scorer hun et tital. Det var kraftigt godt gået, Mille. Men hun sagde også, at det var kun fordi, hun havde ringet til mig, og jeg havde fortalt, hvad jeg havde gjort, at hun var så forberedt på det, at hun fik 10. Så du skylder mig et tital. Ej, nu går vi ikke rigtig i gym længere. Der er faktisk også rigtig mange, der spørger ind til det her med langdistanceforhold, og der er især et spørgsmål, der går igen, og det er gode råd og tips til langdistanceforhold. Wow! Jeg har jo lært, hvordan det er at være et langdistanceforhold nu, men for det første, et rigtig godt råd og tip, det er, at begge parter i det forhold skal ville det her 100%, ellers går det ikke. Hvis den ene kun vil det halvt, og den anden vil det helt, så kan I godt se, hvor det ender hen. Så man skal være virkelig dedikeret, og så er det bare virkelig fedt det der med at have besøgsdage. For eksempel så har jeg altid haft en dag, jeg kan se frem til, fordi at det var der, jeg skulle besøge ham i Australien. Og nu har jeg også en dag, jeg kan se frem til, det der, når jeg skal til USA, fordi der ser jeg ham igen. Det er bare virkelig fedt det her med at have en dag, fordi ellers så går man i det der uvished. Og så noget, som min kæreste og jeg har gjort rigtig meget, det er sådan at sende hinanden snaps i løbet af dagen. Fordi jeg så, når den anden sover, eller det er jo fordi, vi har et tidsforskel. Men når den anden så vågner man til en masse snaps, så det er bare mega hyggeligt. Så noget med at skrive med hinanden, FaceTime, ringe, også hvis det kun er 5 minutter. Det gør virkelig, virkelig meget. Og så helt klart have sådan en helt ren kommunikation. Altså hvis der er et eller andet, så sig det med det samme. Og man skal virkelig sådan, hvis man er uvenner over et eller andet, så skal man ikke bare lægge på eller sådan et eller andet. For det er virkelig svært at være for eksempel den, der er derhjemme. Så at have en rigtig god kommunikation, det er bare at kigge generelt til et godt forhold. Det her med at lytte på den anden og prøve virkelig at forklare, sådan, hvad sker der mig inde i mig? Hvad for nogle følelser har jeg? Hvad føler jeg, når du gør det her? Og det her bryder jeg mig ikke så meget om. Det her kan jeg vildt godt lide, du gør, og blive ved med det. Du ved, det der med at have sådan en klar kommunikation, det gør virkelig meget. Ja, min kæreste sendte mig nogle blomster. Det var mega sødt. Så det var sådan, ud af det blå. Nå, ja, det var ham. Det var mega cute, faktisk. Wow. Jeg har aldrig fået blomster på den der måde af en før. Så jeg ved ikke helt, hvor mange andre råd der er. Men noget, jeg i hvert fald kan sige til alle jer, der er i langdistanceforhold derude, det er det hele værd, når man ser hinanden igen. Jeg kan ikke beskrive den følelse, jeg har haft de 2 gange, jeg har set min kæreste igen, hvor vi har været væk fra hinanden 2 måneders tid hver gang. Det er det vildeste. Altså, jeg kan ikke forklare det. Det er altså, og jeg bliver så glad for tanken om, at jeg skal gå i, altså, prøve det igen. Det er jo så faktisk sidste gang, jeg er væk fra ham i den her periode. Det er også vildt at tænke på. Det snakker vi også meget om. Men ja, det tror jeg er min råd til et succesfuldt langdistanceforhold. Og så igen, man kan, hvad man vil. Og hvis begge vil det, så kan man også sagtens. Jeg tror også, det er rigtig sundt. Jeg føler, at hvis man kan gå igennem et langdistanceforhold, hvor den anden vitterligt er på den anden side af jordkloden, så kan man gå igennem alt. Altså, så er man er støbt til livet og støbt til parforholdet efterfølgende. Man går igennem alt savn og det der med, at man kan blive irriteret på den anden, bare fordi man savner den anden så meget. Der er nok nogen, der kan relatere. Og det der med, at vi har brug for en krammer, men man kan ikke. Altså, man lærer også virkelig at stå på egen ben. Man lærer at blive mega stærk i sig selv. Man lærer, at man også kan uden den andens fysiske tilstedeværelse. Altså, at man også kan være et selvstændig person, selvom at man har en kæreste, og selvom man er i et forhold. Det tror jeg for eksempel, der er mange, der lige glipper eller glemmer lidt, at man også har et liv i sig selv. Jeg tror i hvert fald, det er virkelig stærkt at prøve at gå igennem sådan noget med savn og sådan noget med, at jeg skulle være væk fra hinanden. Ja, så ja, det var sådan, hvad jeg lige kunne komme i tanke om. Måske det lige kunne hjælpe nogen. Men i hvert fald, jeg tænker ikke, at jeg vil svare på flere spørgsmål. Det var sådan meget de samme spørgsmål, der gik igen, og nu fik jeg lige svaret på nogen. Men jeg føler, at jeg gav et meget fyldestgørende svar, når jeg svarede. I hvert fald så tusind tak, fordi du har set med. Hvis du har set hele vejen hertil, det gør mig sindssygt glad. Giv den her video et like, og hvis du ikke abonnerer på min kanal allerede, så husk, at du kan gøre det. Det er gratis, og så kan du følge med, når jeg lægger nye videoer op. Og så kan I bare se frem til en masse fede rejsevlogs, som I nok hørt, så kommer jeg til at rejse en del her hen over sommeren. Der kommer til at ske så mange gode ting, og det er bare så fedt, og jeg er sikker på, at gode mennesker bliver belønnet med gode mennesker. Og gode ting tager tid, så jeg er så glad her for tiden, som I måske kan mærke i den her video. Jeg er rimelig lykkelig. Men i hvert fald, så tusind tak, fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig i alle mine fremtidsvideoer og på næste mandag. Hej!